Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inden for Freakyville. Vi spiller lige nu, så er vi faktisk igen på Prison, men det her det er et Prison afsnit. Vi skal lige hurtigt starte ud med den 12. december, som vi skal have klaret. Yep. Fordi der er nemlig det her, som jeg gerne vil vise jer. Lava er sundhedsskadelig, står der. Hvad er der noget herovre? Velkommen til julen. Velkommen til. Julen er, som du nok ved, lige med lige og glade dage. Og i dag er ingen undtagelse. I julens ånd har drillenæssen Gokke Georgsen frembragt denne fantastiske juleinspirerende lava labyrint. Så vend dig om og se at komme i julestemning. For enden venter nemlig et rigtigt festmåltid. Okay, så vi skal simpelthen igennem her. Klar labyrinten i F5. Åh, det kunne faktisk godt være. Man skulle klare den i F5. Men ja, alle folk de lister jo bare igennem. Det er der nok god grund til. Fordi at vi gider jo ikke at brænde. Hvilket vi nok kommer til alligevel. Okay. Vi følger bare efter ham her. Vi kan egentlig godt overhale ham lidt. Hvad? Åh, man kan skubbe til hinanden. Åh, det er ondt. Sorry, mester. Jeg havde lige glemt, man kunne skubbe til hinanden. Jeg vil ikke brænde ihjel. Please. Please, lad mig overleve. Rip. Øj, vi er overlevet. Okay. Hvor skal vi hen egentlig? Vi skal ikke den der vej, vi skal rundt om. Åh, det er en lang labyrint. Damn. Okay, vi lister lige så stille igennem her. Problemet er bare, at man kan skubbe til hinanden. Det er ikke så skide godt. Men lad os nu se, om vi ikke kan klare den alligevel. Rip ham der. Nej, rip mig. Jeg vil ikke dø. Ikke i dag. Okay, hvis vi ikke klarer den nu, så... Okay, godt. Vi overlevede det. Vi skal bare passe lidt på, indtil vi har fået lidt regen. Det er faktisk nemmere sådan her, synes jeg. Okay. Vi lister os stille frem. Skal vi lige se det, den der vej. Godt så. Jeg synes vi klarer den godt. Det synes jeg. Indtil videre så går det jo fremragende. Vi skal bare lige vide hvor vi skal hen. Vi skal den der vej, og så er det bare rundt. Okay, jeg kan vejen. Smukt. Nu skal vi bare ikke dø. Det er okay hvis vi lige rammer lidt nu, fordi vi kan godt overleve et lille sådan, hvor vi lige rammer en gang. Det er en god ting. Det er den her vej? Jo. Okay. Vi er faktisk lige ved at have den. Altså jeg kan vejen nu, så det er en god ting. Yep. Okay. Og så er det bare lige ud af landevejen. Eller noget. Den er faktisk lidt svær. Man skal bare lige vide hvad man laver, ikke? Så er den. Se der. Ja, vi har den nu. We got this. Og så kan vi komme videre med vores julekalender. Det er så usselt, at Freak han bare sætter os til at lave alt det her. Og så bare, ja, totalt i orden. Festmåltid. Oha. Du klarer loven. Er der noget hemmeligt? Nej, de har brugt det samme hus som sidst. Nå. For at få din belønning. Yay! Okay, så nu har vi 6 point. Og jeg brugte faktisk noget på min stream i går. Jeg var oppe at runde 20 point på min stream i går. Så der brugte jeg det på en, jeg tror det var Lapis Key, og vi fik 75.000 derinde. Men jeg kom til at gamble det væk, så det hjalp ikke rigtigt. Men lad os lige tage over på selve prison. Tada! Og så skal jeg nemlig vise det her. Fordi det er nemlig trierne, som har givet lidt igen på det vi lavede over hos dem. Så lad os lige læse hvad de har skrevet. Siden du misunder vores pool så meget, har vi nu lavet en pool til dig, trierne. Håber vi må bade med dig. Og så har de lavet den her pool her. Jeg har dog selv lavet lidt om på den, fordi de havde bare sat en masse vand, og så havde de fjernet det hele. Og så kunne man se lidt jord i baggrunden, som I kan se her. Så er der jord her, og det kan jeg altså ikke fjerne. Så langt kan jeg ikke fjerne. Så jeg har valgt at sætte det her, så blev poolen måske lidt mindre. Men ja, nu kan man altså komme op her, og så kan man ligge her, og så kan man sidde her. Hvis man altså har lyst til det.
Samtidig kan man også gå op og ned og sådan noget, og så har jeg lavet gulv her i. Så det er egentlig det, som jeg har renoveret. Ellers så havde de lavet min pool, og så har de tingene her fra altså de resterende ting, som der var her. Så det er jo nice, at vi lige har fået os en jacuzzi. Det er jo vildt nice. Og nu tænker jeg, at nu kan vi godt fjerne det her, fordi det har stået her lidt tid. Så væk med det, og så smider vi bare, hov, nej. Det skal, okay, der er faktisk ikke særlig meget plads. Kan vi ikke lige, har vi noget til, vi har pickaxe her. Kan vi ikke lige smide dem ud? Det tror jeg godt lige, vi kan. Og så skal vi også kigge i vores donation kiste lige om lidt, fordi der er nemlig kommet en masse dejlige dækkerier for jer seere, som kommer til at hjælpe mig rigtig meget. Eller jeg ved ikke, om de kommer til at hjælpe mig nu, hvor jeg egentlig har fået de penge, jeg skal bruge. Men det er da dejligt med nogle donations. Nogle, der rent faktisk er værdige. Nogle, som ikke rigtig... Ja, nogle, som ikke bare er pickaxes, lad mig sige det sådan. Jeg ved, der er nogen, der donerer pickaxes, og det er dødirriterende, men altså... Man kan jo ikke rigtig gøre noget ved det. Lad mig lige se. Alt det her, der er heroppe, det er jo... Hvis vi nu tager alt ud, som der ikke er lavet af træ... Er det bare sådan her, vi gør? Lever skal vi vel godt beholde derinde. Sådan der. Ja, lad os gøre sådan. Og så smider vi alt det her random, mærkelige noget herind. Ikke den der kiste, den gider jeg faktisk ikke at have derinde. Og heller ikke skiltene. Men sådan der. Så har vi sådan en her random kiste. Og I tænker nok, hvordan fanden har du fået redstone? Og det skal jeg sige, at det er fordi, at der var under her, der var der redstone blocks. Hvad hedder det, lige her hvor der er lapis. Sådan så at, fordi lige der og der, der var der redstone lamps. Så derfor, eller jeg valgte at fjerne dem, sådan så at, at jeg kunne få loft hernede ved min mark og så videre. Så det er ikke så dumt ud, at der var redstone blok i loftet. Så derfor så fjernede jeg den redstone blok, og så har jeg så lavet det om til de her redstone pulver her. Så det er måden, jeg har fået redstone på. Nu skal vi altså kigge her i. Det har jeg sikkert ventet lidt på. Så lad os tage et kig. Tada! Masser af pickaxes ligger man meget hurtigt mærke til. Og masser af økser, som vi egentlig heller ikke kan bruge. Også de her svær her. Nej, vi kan ikke bruge det. Vi kan ikke bruge det. Men lad os lige prøve at se, om vi ikke lige kan få sorteret lidt her. Meget hurtigt. Vi har faktisk fået brød. Det er jo lækkert nok. Sådan der, og så smider vi lige det her ud. Så kan vi lige tage et kig på det. Væk med alt det. Sådan der. Og jeg smider også et jernsvær ud, for dem har jeg også masser af. Og jeg smider også melon ud. Hvad smider jeg ellers ud? Jeg smider økser ud, jeg smider pickaxes ud. Ikke det her, det har jeg dog ikke så meget af igen. Og det bruger jeg meget af. Seeds har jeg også alt for mange af. Og det samme med kylling. Så det er nogle ting, jeg smider ud. Så vi skal væk med de her seeds her. Vi kan ikke bruge dem til noget. Melon skal jeg heller ikke bruge til noget. Og der og kylling, det kan vi egentlig godt beholde. Fordi den var ikke helt fyldt op. Det der, det skal jeg bruge. Okay, så det her, det smider jeg ud. Desværre. Okay, og så kylling, den ryger lige herover. Men I tænker nok, hvad er det, vi skal i den her episode? Og jo, ser I... Jeg har lidt planen om, at vi skal prøve noget vildt. Problemet er bare, at jeg kan ikke finde ud af at planlægge det sådan ordentligt. Og nu tænker jeg nok, hvad fanden kan man lave af vilde ting inde på, på prison, som ikke bare er at prøve at ranke op og prøve at skaffe nogle penge osv. Men det, som vi skal, eller det, som jeg har lidt i tankerne, det er, at vi skal prøve at slå en vagt ihjel. Ja. Det bliver nok lidt svært, tænker I. Det bliver rigtig, rigtig svært. Og det er noget, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Hvordan fanden har vi fået sugarcane? Kan man få... Det bliver rigtig, rigtig svært. Og det er noget, som kræver rigtig, rigtig meget. Med gear og så videre. Så det bliver rigtig, rigtig svært. Men jeg tænker, at jeg vil få trierne med på den. Jeg tænker, at vi kan få Jude... Ham, som var med i min seneste video. Nej, ikke min seneste. Min seneste igen. Ham kan vi måske også få med. Og så...
er vi 4 personer til det. Jeg ved ikke, om det er nok. Hvor er det, jeg ligger alt med 3? Ikke her? Jo, det var det. Og så det her, det ved jeg ikke. Jeg skal bare smide det. Det var herover. Ja, super. Og en anden ved. Okay. Det var heller ikke der. Det er her. Smukt. Det bliver rigtig svært, men jeg har dog det her gear her, som vi kan prøve at bruge. Hvor er min chestplate egentlig hen? Den er der. Okay, jeg har det her gear, som vi kan prøve at bruge. Sådan der, og så kan vi bruge det der. Og jeg tror godt, at vi kan klare en vagt, hvis vi alle 4 har sådan noget her gear her. Jeg ved, at trierne de har noget, så vi er 3 personer med diamond gear, og så er vi 1 person med iron gear, og det er så dude, som der kan låne lidt iron gear. Og så skal vi finde en eller anden vagt, som der er nem, så vi skal ikke have sådan nogen som gamertop eller sådan noget. Fordi de er ret svære at slå ud, eller han er ret svær at slå ud, har jeg erfaret. Ikke fordi jeg har prøvet, han sidder og livestreamer lige nu, og jeg vil sige, at han var vist lige inde og kigge på min celle, og han kom til at bytte, han kom til at bytte det her ud. Han stjal alt mit weed. Ja, I hørte rigtigt. Alt sammen. Og så tog han noget med brød, og så solgte han det, og så tjente han selv nogle penge, og ja. Og nu har jeg sådan lidt dårligt ry. Så det er ikke så godt, at GameTop han løber rundt og fortæller sådan noget til alle de andre vagter. Så jeg tror, at vi bliver nødt til at tage ham lidt til fange på et tidspunkt. Sådan så at vi kan få ham til at holde mund. Så vi må hellere lige lave en af dem her om til et fængsel inde i min celle i et fængsel. Ja, I hørte rigtigt. Vi laver en lille celle til ham herinde, som han ikke kan slippe ud af nogensinde. Så vi må lige hurtigt få lavet den her om så til noget, der ligner lidt mere. Noget, som passer til ham. Se, det var straks bedre. Haha, nu ligner det da et rigtig fængseltænkning. Han har et crafting table, han har en lille furnace, og så har han sådan en lille ting, han kan sidde på, hvis det er det, han har lyst til. Og så har han noget lys. Og en lille ribbe, sådan så at han kan træne, fordi jeg ved jo, at GameTop, han er jo rigtig veltrænet. Så han skal da have sådan en, han kan træne på. Men ja, hvis vi så bare lige får ham hentet, og så kan vi ligesom blokke ham af med det her, lige snart han er kommet herind. Så jeg finder ham lige hurtigt. Og han må vel være herude. Er han ikke officer? Han sidder sikkert inde på vagtkontoret. Nå, men så må vi lige hurtigt få ham hentet. Vi kan lige hurtigt... hvordan kan vi egentlig få ham hentet? Vi kan lave noget ballade herude. Så kommer han nok herhen. Nej, der må da være en anden måde. Jeg får lige snakket med nogen af de andre fængselsfanger, og så... Så finder jeg lige en måde, hvordan jeg kan kontakte ham her, Mr. GameTop, på. Så vi ses lige så snart, jeg har fået gjort det. Det her, det bliver... Hahaha, det bliver godt det her. Gud fanden, skal jeg ej komme på en anden kur? Det er sgu noget af det dummeste, jeg nogensinde har hørt ham sige. Weed, det er usundt for dig. Selvfølgelig er det da ikke det. Weed er da noget af det bedste, der findes i hele verden. Det er det bedste af det bedste, at man kan lave det bedste grovbrød ud af det. Så selvfølgelig skal vi da så det. Hvad tænker han der på? Men ja, han er åbenbart ikke online lige nu, så vi må lige vente til, at han kommer online. Så må vi få ham fanget, fordi at han skal have... Eller han skal ikke have hævn, vi skal have hævn over det, han har gjort. Se, hvad han har gjort, han har også... nu skal jeg op og hente min den her tingeling. Tingeling til at pløje marken. Sådan. Så skal han fandme ikke komme her og sige, at jeg ikke må så brød. Det er da noget af det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Og så kan det her bare skrubbe helvedes til væk med det. Det gider vi ikke at se på. Også det der ad. Smager sikkert også af helvedes til. Jeg har aldrig smagt det. Det er jeg fandme også glad for. Nej. Fatter ikke en hentydning? Dumme seeds, altså. Nå, vi venter lige på, at han kommer på, og så må vi se, hvad der så sker. Okay, allesammen, han er lige logget på, og jeg kan se, at han løber rundt herude. Okay, ja, han er her. Okay, skal vi lige lave nogle tegn til, at han skal komme over?
Kom. Kom. Ja, ja. Kom du bare med herind. Ja, ja. Ja, ja. Vi er rigtig, rigtig gode venner. Kom så. Ja, du kommer da bare med. Hov. Ja, okay. Kom. Ja, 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 ja. Se, er det her ikke fint? Jeg har indrettet det rigtig nice og alt muligt. Hvad synes du? Ser det ikke godt ud? Ja! Ja, vi fangede ham! Så kan jeg lære det! Yes! Nå, men så har vi da fanget GameTop, så kan vi holde ham stående herinde, og så kan han ikke tage nogen penge eller noget. Så det er jo nice. Jeg tænker lidt, at vi skal lave noget andet i den her... den her episode også, så vi må lige hurtigt finde noget andet. Men det er da dejligt, at vi har ham her. Han går helt amok, kan jeg se. Så ja, hyg dig derinde. Du er fanget for evigt. Så ja, vi finder lige hurtigt noget andet at lave. Fordi vi kan jo ikke stå og kigge på ham hele dagen. Han er jo rigtig, rigtig kedelig. Så vi løber bare væk fra ham. Og så løber vi over til den her. Den er mere interessant. Men ja, nu har vi fanget ham. Så nu skal vi bare lige... vi skal have lavet lidt mere i den her episode. Så jeg finder lige ud af noget, vi kan lave. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Åh, dammit. Der var desværre ikke nogen diamanter i dag. Ikke til os i hvert fald. Vi nåede det ikke. Alle de her, de følger bare med mig. Selvfølgelig gør det da det. Nå, men jeg har været lidt rundt og løbet rundt et par timer. Jeg har skaffet nogle blaze rods. Jeg har skaffet noget mere brød. Jeg har gamblet en lille smule. Jeg har været nede i diamantminen, eller PvP-minen, men der var selvfølgelig ingen diamanter, de var alle sammen taget. Vi har bare løbet lidt rundt, og der er sket en masse ting. Men der er så simpelthen gået et par timer. Skal vi se, om vores celle, vores lille bitte celle her, den kan holde på ham her GameTop. Det håber jeg lidt, den kan. Er han der? GameTop? GameTop! Nu skal du ikke lave nummer med mig. Jeg ved godt, du gemmer dig herinde et sted. Hvad i alverden er det her? Nej, han er sluppet ud. Dammit! Åh! Det er da også bare typisk. Selvfølgelig, jeg kunne da heller ikke have forventet andet. Hvad er det der? Er det ham? Det er sat med ham. Det er sat med GameTop, der står derinde. Og Jytte. Det er sikkert Jytte, der arbejder sammen med ham. Jeg skal komme efter dem. Det skal jeg da godt nok. Jeg skal da godt nok få min hævn. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Jeg har lavet sådan en fin celle, og så bryder han bare ud. Ej, men for pokker da. Det er nu søndag. Og vi skal selvfølgelig have den næste låge. Så jeg håber, at det bliver en lidt hurtig en. Velkommen til den anden julequiz. Det er en julequiz igen. Så blev det tid til en bedre quiz igen. Første spørgsmål lyder: mange YouTubere har i tidens løb besøgt os, men hvilke to YouTubere filmer vores julegaveræs hver dag? Det gør... spørg Kasper. Selvfølgelig er det spørg Kasper. Ej, jeg ved godt, hvem det er. Det er da selvfølgelig vores allesammens kære Saki og Værsinger. Du har i løbet af de sidste par uger været igennem en masse, men kan du huske, i hvilken låge vi bad dig til et kager? Og jeg kigger på folks svar. Kommer de igennem med den her? Ja, de gør. Okay, fordi jeg kan jo nemlig ikke huske det. Jeg gider ikke starte forfra. Nå, det er aldrig sikkert, hvad fremtiden bringer. Og så alligevel. For det er nemlig sikkert, at vi lancerer en helt ny server inden 2016. Men præcis hvilken server er der tale om? Det ved jeg sgu da ikke. Skywars. Seriøst, laver de OP Prison? No way. GG. Det glæder jeg mig til. Ja, mand, så er der en OP Prison hype. Ja, 100p, det skal jeg nok. Det vil jeg prøve. I hvert fald. Så er de inden 2016? Wow. Der er ingen hemmelighed, at julegave-ræset er populært. Rigtig mange har været inde og prøve. Men hvor mange tror du, der har været inde i alt? Han tabte. What? 10.000? What the? Wow. Det er fandme mange. Holy moly.
I lov 11 skulle du finde vej ned uden at ramme noget. Vejen fandt du, men kan du huske, hvilket tema denne lov var inspireret af? Teletubbies? Var det ikke bare den her? Det tror jeg. Jo. Det var bare julegaver og juletræer. Flere YouTubere sidder inde på vores prison server. Faktisk er det kun lykkedes for to. Hallo? For to at slippe ud ved at flytte eller sådan noget af natten. Flygte fra natten. Men hvem var disse to lyske banditter? Det var da selvfølgelig Brian from Denmark og Mr. Fausing. Det ved jeg godt. Korrekt! De flygtede, men må ikke, vi fanger dem igen. Det gør de, det ved jeg. Hvis du har spillet på Tawny, bør du vide dette. Hvis ikke du har, går du altså glip af noget. Spørgsmålet lyder, hvad har vi placeret lige foran spawnbygningen på Tawny? En statue af Freak, et kæmpe juletræ eller 37 dandelnisser? Er det den her? Eller så narrer de mig? Jamen så vis dog, at det er den. Har de seriøst stilt en... Nej, de har ikke. Yep, det har de ikke. Det må vel være et kæmpe juletræ, så. Jeg gider bare ikke lave det helt om. Så har du gæt på den? Ja, hop ned. Okay, ja, det er den. Et kæmpe juletræ. Okay, de har placeret et kæmpe juletræ. Juhu, du gjorde det! Ja, men jeg... gjorde det ikke rigtig uden dem her, så tak til dig. Du klarede loven, klik her for din belønning. Super. Okay, hvor mange har vi nu julegaveræs point? Vi har 10. Kan vi lave noget med dem inde på prison? Det gør man ikke sådan der, det gør man sådan der. Kan man dog det? Oj, sådan der. Det kan man vel ikke rigtig, kan man? Nu skal jeg lige over se. By the way, ikke der. Her, der har jeg fået en masse poletter på min stream. Jeg streamede her lige før. Lidt tidligere i går aftes, aka nat, lidt af natten. Nej, det var det ikke, vi sluttede kl. 12. Men jeg streamede i går, og jeg fik en masse poletter. Og der var 130, der så med i gennemsnit, tror jeg. Det var rigtig vildt for mig at have så mange, der gik med. Så det var dejligt. Og til jer, der sidder og ser min video lige nu og ikke rigtig ved, at det livestreamer også, så jo, jeg livestreamer også inde på Twitch. Der er link under, eller ikke under. Der er link ned i beskrivelsen, mener jeg. Til både Twitch og Twitter og Facebook og det hele. Men ja, der er links dernede. Så gå ind og følg mig på min Twitch. Så ved I, hvornår jeg livestreamer igen. Så kan I se mig spille herinde, blandt andet live, når jeg endelig livestreamer. Men er det ikke noget, når det er... Hvordan er det, man gør? Det er julekalender. Prison. Og så er det B. Hvad koster det? 15, 1, 15, 20, 15. Okay, jeg gider ikke at købe den der. Nej. Okay, vi venter. Der går 2 eller 3 dage, før vi kan få nogle redstone keys. Eller skal vi gå for en lapis key? Nej, jeg tror, vi skal tage nogle redstone. Jeg ved det ikke. Vi kan også vente til julekalenderen om, og så kan vi prøve. Men vi løber lige hurtigt herind. Og så tager vi dem her, tænker jeg. Og så skal vi simpelthen prøve at gamble lidt og håbe på en jackpot. Vi kan jo være heldige. Vi kan være heldige, så nu prøver vi bare. Super, der er ikke nogen. Okay, vi prøver. 3, 2, 1, let's go! Jeg så drageægget lige i starten. Næh. Ingen jackpot. Jeg tænker bare, at vi skal fyre dem alle sammen af. Og så håber vi på en jackpot. Vi kan jo være heldige. Det kan også være rigtig, rigtig uheldig. Vi har prøvet så mange gange. Men jeg føler bare ikke rigtig, at jeg er heldig. På nogen måde. Jeg ved ikke, om jeg sådan har lagt mærke til det. Fordi jeg har gamblet rigtig, rigtig mange af mine videoer. Eller rigtig, rigtig meget af mine videoer. Men jeg har aldrig været heldig. Skal vi sige et eller andet ord, som måske kan bringe lidt lykke frem? Oj. Okay. Ordet, det kan være panserpanda underscore. Nej, ikke rigtigt. Nå, men hvad kan vi så prøve? Hvad med ham her? Han står lidt afk, men det er fint nok. TDS Craft. Okay, er I klar?
TDS Craft! Nej. Nå, han er også væk. Nej, der er han. Du er skrald. Vi skal have noget. Okay. Okay. I stedet for at sige sådan noget som gaben og sådan noget, som man gør, når man åbner cases i CSGO, så kan vi måske sige... Woohoo, freak! Det går! Ja! Nej, den virker heller ikke. Hvad med... Jeg er ked af at sige det, men hvad med ham her GameTop her? Okay, vi prøver. Woohoo, Mr. GameTop! Nej, det var bedre end Freak, åbenbart. Okay, confirmed. GameTop er bedre end Freak. er der noget andet, vi kan sige? Vi kan sige trierne. Det er den sidste. Er I klar? Woohoo, Trier Gaming! Okay, Trier Gaming og GameTop, det er det samme rank. Men trierne, de er altså også bedre end Freak, så... Alle er vel bedre end Freak, medmindre de lander på Iron. Ja, det var ikke rigtig noget... noget godt resultat, vil jeg mene. Vi har fået nogle seeds. Sorry. Jeg tænker også, vi skal ned og sælge lidt brød, så vi høster lige hurtigt markerne. Og så... så ja... Så må vi over og sælge noget brød. Og jeg vil også gerne lige sige, at det bliver nok ikke i den her episode, hvor vi slagter en vagt. Fordi at trierne, de har jo fødselsdag. Så de har holdt fødselsdag hele dagen i dag. Dude, han vil gerne, men jeg kan ikke rigtig slagte en vagt. Bare mig og Dude. Jeg har ligesom brug for trierne, fordi at det er sådan to diamond dudes ekstra til at nakke en vagt, ikke? Så ja, plus jeg også har streamet og sådan noget. Men de har i hvert fald holdt fødselsdag, så jeg kunne ikke rigtigt. Og I undrer jeg sikkert over, hvornår det er optaget lige nu. Klokken er 2 om natten. Det er søndag, og klokken er 2 om natten. Det er derfor, jeg siger, at jeg streamede i går aftes, og at jeg kan åbne julekalenderen. Men at trierne de stadig holdt fødselsdag i dag, hvilket så ikke er i dag. De holdt fødselsdag i går. Lørdag. De har fødselsdag lørdag. Lad mig sige det sådan. Og ja. De har fødselsdag, så derfor så kunne vi ikke rigtig slagte en vagt. Men ja. Det må vi vel finde ud af i næste episode. En anden ting, det er det her. Det skal ikke rigtig være der mere. Det var simpelthen bare fordi, at jeg streamede, og jeg ville ikke afsløre noget af, hvad der skete i min video. Så derfor så havde jeg lige sat det her op. Meget hurtigt. Bum. Så. Der kan vi se GameTop sælge igen. Vi må altså finde ham igen på et eller andet tidspunkt. Men hvor kan han være sluppet hen? Han gik bare ned her. Det har vi så dækket til igen nu, men altså... Sker der noget herude? Hvad sker der herude? Der sker jo ikke noget. Kan man komme ud? Okay. Okay, jeg kan ikke rigtig komme ud. Nå. Men den skal ikke rigtig være der. Det skal være en anden blok. Vi må lige hurtigt skifte dem her ud. Hov. Det herovre. Den der kommer ind. Sådan der. Men ja. Jeg vil gerne sige tak fordi at I har kigget med på den her video. Nu har jeg været så flittig, at jeg har lavet en ny outro. Så den kommer altså til at køre lige om lidt. Men udover det, så vil jeg bare sige tak fordi at I har kigget med. Jeg håber at I har nyt videoen. Husk at gå ned og smide et like. Og så håber jeg at vi ses en anden gang. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.